fik igen en følelse af en mistet dimension. Som om noget var definitivt skrumpet, eller måske helt forandret. Afstanden til Dallas, Guds, Elvis' og Walt Disneys eget land, med et riffelskud og skrigende forbipasserende, forekom pludselig minimeret i en uhyggelig grad. Disse billeder, disse snapshots, de var alle sammen så utydelige, og alligevel viste de med al ønskelig tydelighed, hvad der foregik. Panik over alt, rystede ansigter, folk der smed sig på maven. Man kunne aldrig genkende disse mennesker igen. Normalt var billederne på tv-apparatet så klare, så tydelige, så skarpe, men disse fotos af virkeligheden slørede og uskarp. Man fik ikke det hele med. Claus, jeg har været på apoteket og fortalt en urinprøve. Var det positiv? Urinprøve? Positiv? Claus, jeg er gravid med et barn. Nu er min mor skræmt igen. Bjørn, Ja. jeg har brug for 200 kroner. Kan jeg ikke få dem med dig? Hvad skal du bruge 200 kroner til? Jeg kan ikke fortælle dig. Jeg har ikke lyst til at give dig 200 kroner, hvis jeg ikke ved, hvad du skal bruge dem til. Altså, det må du da kunne forstå. Du er ikke en godt menneske, far.